igen os i går. Så skal vi sætte af julegaver, Steffen. Ja, Steffen, kom ind. Du kan også se under juletræet over, ikke? Nej, Steffen står der på den, ja. Åh, fy, nu kommer vi til her, Steffen. Hvad skal du? Hvad vil det være, som står i? Nej, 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 nej. Jeg har det på næste færdsyn, mand. Det er ret sygt. Så skal du lave noget kaffe for mig, Steffen. Tak, siger jeg. Nej, det er til mig. Tak, Steffen. Ja, værsgo. Nej, hvad er det for noget, Steffen? Jeg ved lige, hvor den skal stå ind og være. Nej, en pakke cigaret, Steffen. Nej, tak skal du have. Det er, hvordan vidste du, ønsker mig det? Nej, nu er jeg glad, Steffen. Nu skal vi sætte med hans sang, mand. Så bliver det en god jul alligevel, Steffen. Glædelig jul. Glædelig jul også til dig, far. Glædelig jul til alle sammen. Nu stopper Steffen.